Jeg tror, det er et dæksel fra en eller anden ting. Hvor skal I så hen nu, skat? Netto. Skal I Netto? Netto. Hvorfor er du så fin i tøjet? Vil du ikke have det? Nej. Kan du ikke lige fortælle om, at skal du til fødselsdag? Hvad er det, der står i vores indkørsel? Hvad, Marie? Så må vi jo på jagt efter hende. Nå. Der har været fest. Og der var... Hvor er Marie? Når det brænder, det vil sige trøster os, når vi trænger til trøst. Ja, Guds søn, der selv var barn. Skal vi lige vise til retten? Det kan være, hun er herude. Er hun under bordet? Så siger, hvis du lige vinker farvel, så skal jeg nok slukke. Ah, jeg slukker.